Hvis du kunne redde en person, din bedste ven eller din hund, hvem vil du så redde? Det vil nok være min hund. Hvad hedder din hund? Hun hedder Flora. Er hun din bedste ven? Det er meget tæt på i hvert fald, ja. Vi er på jagt efter hunden og deres ejere. Der er en lige der. Kom. Nej. Ikke nu. De fleste mener nemlig, at deres venskab med deres hunde kan være meget nemmere og bedre end dem med mennesker. Det viser en ny undersøgelse. Det er mig. Og det forstår jeg ikke rigtigt, fordi at hun har ikke rigtig været mine bedste venner. Hvad med dig? Jeg synes, de er mega søde, men jeg er ikke vokset op med, så jeg tror, jeg har et lidt neutralt forhold til dem. Ja. Og nu glemte jeg lige at præsentere dig. Hvem er du? Ja, jeg hedder Alicia, og jeg er vært for en dag i dag. Og inden vi skal høre mere om menneskers forhold til hunden, skal I med ned under vand. Vi skal nemlig på jagt sammen. For her på havbunden i Lillebælt, tæt på Ærø, gemmer sig noget, som ikke rigtig hører til i havet. Der er godt nok lidt grumset hernede. Hov, prøv lige at se her. Jeg har fundet noget. Kan I gætte, hvad det er? Et badekar? Nogle gamle bomber? Eller en satellit, der er styrtet ned i vandet? Ja, det er faktisk en masse gamle bomber og andre våben. Og dem er der sygt mange af på bunden af de danske have. Og så tænker du måske, hvad laver de der? Vi skruer lige tiden 80 år tilbage. Her var 2. verdenskrig lige slut, og man ville gerne undgå, at der kom krig igen. Derfor tog man en masse ubrugte bomber og andre våben og smed dem ned på havets bund. For så kunne de jo ikke bruges længere. Det er ikke fordi, du skal være bange for dem, når du er ude og bade og sådan. Men de giver problemer for andre, fordi... Hov, der var lige en fisk. Nå, altså bomberne kan jo stadig eksplodere under vand, og man aner ikke rigtig, hvor de ligger. Og det er ikke super fedt, når man for eksempel skal bygge en havvindmølle eller lægge internetkabler på bunden af havet. Det blev for eksempel et problem, da en virksomhed skulle lægge et fiberkabel fra Nordsverige til Berlin. For på den sidste del af ruten, så opdagede vi, at den gik igennem et område med op til 3.000 mistænkte bombeområder. Så måtte de fjerne 200 bomber. For eksempel den her 1 meter lange bombe. Og så blev projektet mange måneder forsinket. Og det gjorde, at lige præcis det kabel, det blev det dyreste kabel i projektet. Så nu er en masse forskere ved at lede efter de ueksploderede bomber. Det gør de for eksempel med den her gule mini-ubåd. Er den ikke lidt cute? Forskerne kan også tage prøver i vandet, hvor de så kan måle, om der er sprængstof i nærheden. Det er altid spændende at se, hvad det kommer op med. Når de har undersøgt havbunden, kan de lave en slags kort, hvor man kan se, hvor der ligger bomber. Og så kan man lettere planlægge, hvor man for eksempel skal placere en vindmølle eller et kabel. Eller man kan fjerne bomberne, før man skal i gang med et projekt. Forskerne fandt ingen bomber eller våben på dagens jagt i Østersøen. Men det er også en hjælp, for nu ved de, at der ikke er noget farligt i området. And that's important information. Okay, lad os stille os op. Du løber den her vej, jeg løber den her vej. Okay. Ses. Hej. Vent lige! Okay, men Solaf og Alicia lige leder efter hunden. Så kan vi se nogle af jer lede efter hinanden. Okay, nu skal vi ud og finde min klasse. Nu kommer vi! Flere af jer legede nemlig gemmeleg i går. Ikke nogen der. Og har sendt videoer ind til os. Ej, et godt sted, Aje. Det var international legedag i går, hvor alle i Danmark kunne lege gemmeleg på samme tid. Ja. 5. A fra Skovlunde Skole legede det i skolens kælder. Og på Eskilstrup Skole og Augustenborg Skole var det de voksne, der skulle finde. Fundet Andreas, og fundet jeg det ikke. Ej, Mette! Tak for videoer. Går jagten lige så godt for Solaf og Alicia? Jeg fandt ikke nogen. Det gør jeg heller ikke. Skal vi gøre det sammen? Ja. Må vi forstyrre dig? Det må jeg da gerne. Er din hund din bedste ven? Det er hun, ja. Hvad hedder din hund? Hun hedder Alma. Det er faktisk min forældres hund. Hun betyder meget for mig. Hvor meget? Hun er jo en af mine bedste venner. Hvorfor er hun din bedste ven? Ja, vi er sammen hver dag. Hun gør min hverdag bedre, og så en hund er bare menneskets bedste ven. Der er vist mange, der har det sådan. For de fleste hundeejere mener, at hunden giver mere kærlighed, støtte og tryghed, end deres bedste ven gør. Men kan det virkelig passe, og hvorfor elsker hundeejere deres hunde så meget? Er det din bedste ven? Ja, han er en af mine bedste venner, det må man sige. Hvad betyder din hund for dig? Jamen, han betyder mange ting. Han får mig jo til at gå ud hver dag. Han er jo ikke mere end 3 år gammel oppe i hovedet. Det er ligesom at have et nyt lille barn. Hvad kan hunden som mennesker ikke kan? Den er der for dig hele tiden. Jeg vil hellere lege.
Man kan altid stole på hundene. Den er altid med dig, den kommer altid trofast igen. Hvad kan hun som mennesker ikke kan? En hund kan føle, hvis du er ked af det, så kommer de hen til dig og gerne vil være i nærheden og prøver ligesom at opmuntre dig. Hvad er det, der gør, at hunden er nemmere at være sammen med end mennesker? Jeg tror ikke, det kræver lige så meget en. De er ikke så kritiske måske, og man skal ikke være så meget noget bestemt. Man kan være glad og sur og ked af det, og de er der altid. God pointe, men det er stadig lidt svært for mig at forstå, hvad der er med de hunde. Men heldigvis er der en, der ved meget mere om det. Om vi er sure eller kede af det, eller ganske almindeligt, så er den der. Kom. Ja, helt op. Charlotte er ekspert i dyr og menneskers forhold til hinanden. Og hun har flere bud på, hvorfor mange faktisk synes, at det er federe at være sammen med deres hund end deres venner. Den relation, vi kan have til en hund, kan være mindre kompliceret. Og flere siger også i undersøgelsen, at de har færre konflikter med deres hund end deres venner. En hund er der altid, når du har brug for en krammer. Den kræver ikke det store, og derfor kan du bare slappe af i den selskab. Og det er nemmere end med mennesker, hvor du skal tænke mere over, hvad du siger og gør. Det kan da ikke være rigtigt, at det er deres bedste ven. Nej, måske skal vi også stille nogle mere kritiske spørgsmål. Ja, gå mere til dem. Men det her med at kalde sin hund ens bedste ven, det er jo ret stort. Det er ret stort. Men det er mit forhold til hende. Nu kommer vi til det lidt mere kritiske spørgsmål. Ja. Er det ikke bare en hund? Det er det også, jo. Så det er jo en blanding, men det bliver også en del af ens familie. Jo, det er bare en hund. Men alle dyr er jo fantastiske. Og det bedste ved en hund, det er jo, at han forstår mange ting, når man snakker med ham. Jeg snakker lige så meget med ham, som jeg snakker med mine venner. Hvis du skulle redde din hund eller din bedste ven, hvem ville du vælge? Ja, og det er jo et stort spørgsmål. Hvor er det hund? Din hund? Hvorfor? Er det rigtigt? Ja. Det vil nok være min hund. Det er et svært spørgsmål. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil kunne vælge. Jeg er meget tæt med min hund. Jeg vil jo nok vælge min bedste ven. Altså menneskeliv er jo... Altså man kan ikke sætte lighedstegn mellem mennesker og dyr. Ciao! Okay, sygt nok. Folk er bare sådan besties ved deres hunde. Ja. Lad mig lige lave en sejovergang. Så Lars, jeg har en lille overraskelse til dig. Det her. Fodboldsko. Bare vent et par. Jeg tror, dem her matcher med mit outfit. Dem går jeg med. Okay. Det føles lidt mærkeligt at have dem på, ærligt. Det er i hvert fald ikke som mine normale sko. Hvorfor er det her overhovedet en ting? Det startede faktisk på TikTok, hvor der var nogen, der viste deres fodboldstøvler frem. Og så var der folk, der syntes, at det så sygt cool ud. Og nu trender det under hashtagget Boots Only Summer. Og i maj havde musikeren Rosalia også fodboldstøvler på inden Met Gala. Hvad synes I om de her sko? De er fede. Hvad siger du? De er flotte. Er det sådan lidt weird, at jeg har dem på nu? Lidt. Så jeg vil hellere tage dem på, når jeg var ude til fodbold eller noget. Jeg synes, det er et flot outfit. Når det matcher, så kunne det egentlig godt se fint nok ud. Vil I gøre det? Nej. Du synes, det er sejt? Thumbs up. Jeg tror, jeg holder mig til sneakers. Ja, det gør jeg også. Kan vi så ikke bare sige farvel og tak for i dag? Vi ses!